Hejsa, og velkommen til første video, hvor jeg rent faktisk cykler i den her cykelserie. Jeg kører videoerne, så der kommer til at komme en video per træningsuge. Så der kommer til at være en 2-3 træningsvideoer, og så selve ruten, cykelturen, Vejle-Sønderborg. I dag der er det første uge, og jeg kommer til at cykle. I dag der cykler jeg en 77 km tur. Jeg kører sydpå, ned forbi Mårslet. Så kører jeg ind igennem Solbjerg, ned forbi Solbjerg, Stilling Solbjergsøen. Længere sydpå, indad i landet mod Skanderborg, kommer op forbi Skanderborg Festival. Den startede jo i søndags, det er tirsdag i dag, og derefter cykler jeg nordpå, op forbi den nordlige del af Brabrandssøen. Altså, den er 77 km i alt. Forventer det tager en med stop og pause selvfølgelig ned forbi Skanderborg, tænker jeg 3,5-4 timer, alt efter hvor langt stoppet lige bliver. Men jeg tager i hvert fald med på turen, så vi ses ud på ruten. Okay, jeg holder lige en lille pause her, fordi man kan se Skanderborgsøen dernede. Men før på video, jeg er glad for, at jeg fik min reaktion på video med fingeren, men jeg havde fået et eller andet ind i hjelmen, ind her, og jeg blev ved med sådan at mærke efter det, men jeg følte, det var væk, så fik jeg fat, jeg kunne mærke et eller andet, jeg ved ikke lige, hvad det var. Og så kunne jeg bare mærke virkelig en stærk smerte lige i pegefingeren, og så holdt jeg så ind. Og så kunne jeg se, at der sad en brød der, og min finger også. Ikke så tydeligt at se, men den er rimelig hævet i forhold til min anden pegefinger. Men ja, jeg fortsætter ned, så må jeg se, hvordan det går med fingeren, om den falder af. Forhåbentlig ikke. Men jeg fortsætter ned mod Skanderborg, jeg skal syd rundt om der. Og så kommer jeg op, og så er Skanderborg Festival derovre et sted. Så der burde jeg være om en halv times tid, 45 minutter ish. Så vi ses derovre. Jeg er nu et stykke ind på ruten, cirka en tredjedel. Og det går fint indtil videre. Jeg har købt nogle nye drikkedunke i dag, sådan nogle 1 liters. Det er fordi de gamle jeg havde, de andre jeg har, det er bare 650 ml. Men når jeg skal cykle i de der cirka 7 timer i august måned, så er det sgu rettere nok væske. Så jeg har købt 3 af de drikkedunke der. Og så har jeg købt en ekstra flaskeholder, der kan spændes på bag på sadelpinden. Så det er fint. Problemet, eller ulempen, det er så bare, at min cykel er i forvejen i sværvægterklassen for racercykler. Den vejer 11,5 kilo alene. Det er rigtig tungt for en racercykel. Men så hvis du lige smider 3 liter væske oveni, så går den jo op på 14,5 kilo. Og så vejer den jo dobbelt så meget som de rigtig gode racercykler. Men altså, så får jeg jo mere træning ud af det, kan man sige. Den er tungere at trække op. Så det er så fint. Jeg vil Smukfest om en små 10-15 kilometer. Og så skal jeg lige mødes med mine venner dernede, men det filmer jeg da selvfølgelig også. Men so far so good på turen. Jeg håber, I kan høre mig. Skulle du bare lige ud og cykle en tur? Ja. Ej, hvor dejligt. Du cykler fandme meget. Du har jo også... Jeg ligger mellem 200 og 250 km om ugen. Ja, det er sindssygt. Ja. Så er jeg på vej videre fra besøget på Smukfest. Jeg fik lige en enkelt øl og en bakke pommes. Det var meget lækkert.
med nogle af mine venner fra Kapsalas forening, Rufus. Shout out. Ja, der mangler en 29 km her hjem, så det er fint. Nu er benene stort set næsten friske igen, så der skal bare trykkes på vej hjem, og så er det det. Men det er virkelig varmt i dag. Jeg fortryder hver gang jeg er ude at cykle om sommeren, at jeg valgte et fuldt sort outfit, dengang jeg købte det. Jeg har fået sponsoret den her video her, og det drejer sig om daniabikes.dk. Link ned i beskrivelsen. Jeg kontaktede dem, og de var mere end klar på at hjælpe mig, og det sætter jeg virkelig pris på. De har en masse gode tilbud derinde, op til jeg tror, 75% på mange af deres varer og sådan noget. Så helt klart anbefaler at gå ind og tjekke dem ud. Jeg fik de sendt dækkene her, jeg har fået, om mandagen, og jeg havde dem tirsdag, så det var dejligt nemt. Men det drejer sig om 2 Road Sport Elite dæk, 28 mm. Det er super lækkert med nye dæk, fordi mine gamle de er godt nok slidte nu. De er fyldt med huller, og de er møre i det, og de holder sgu ikke mange flere kilometer. Så, men jeg tænker, inden jeg går ned og får sat dem på, så tænker jeg lige, at jeg får rengjort cyklen, kæden og kassetten trænger i hvert fald til noget kærlighed. Så lige får rengjort den, fyrer noget olie på der, og så tænker jeg lige, at vi får skiftet dæk. Men vi ses bare dernede.